Hej, jeg hedder Tina Lykkegaard, og jeg er hudterapeut. I den her video, der vil jeg gerne give dig lidt inspiration til, hvad du kan drikke, hvis du har været så uheldig og blevet forkølet. Det kan også være, at du kan mærke, at du er ved at blive lidt forkølet de her kolde måneder, og så er drikken altså også til dig. Drikken er faktisk også rigtig god, hvis du har tendens til bumser, fordi den er med til at mindske den her irritation, der kan være i huden. Så drikken, den kan altså lidt af hvert. Så det du gør, det er, at du har kogende vand i dit glas. Så tager du et par skiver ingefær. Det kan jo være ret stærkt, så måske bare lige tage et par skiver. Og hvis du godt kan lide stærkt, så kan du tage lidt mere. Så tager du et par skiver citron. Og til sidst, så tager du lige en lille smule gurkemeje. Sådan, og så rører du ellers bare godt rundt. Og så drikken faktisk klar til drik. Du må gerne lige lade den stå i 5 minutter og trække. Så nemt er det faktisk at lave sådan en skønhedsdrik til bumser og til at mindske forkølelse. Du må rigtig gerne skrive en kommentar hernede, hvis du skal have flere opskrifter på noget lignende.